hjertelig velkommen til den her video. Lige nu der sidder jeg i bilen sammen med min mor, far og min lillebror, fordi at vi har lige været i Legoland, og det har været super sjovt. Men det var bare lige sådan, det jeg vil sige. Så se, når jeg er kommet hjem.